Når du modtager grisene, Thomas, hvad gør I specielt der? Jamen det vi gør, det har vi har jo lige trykket den stald her. Ja. Og så har vi huler, som vi kan se her. Ja. Så det vi gør, vi har en rumtemperatur på 20 grader, når grisen den kommer. Og den temperatur på 20 grader, den fortsætter faktisk hele vejen igennem, indtil det slagtes. Men når vi har hulerne, ikke også, så inde under hulen, der grisen der, så er der faktisk 4-5 grader varmere derinde. Ja. Og det vil sige, at vi kan faktisk få en god luftskifte her, og så undgå altså fugt og sådan en ting. Og så de bliver større, så åbner vi hulerne. Man kan også mærke det, hvis du går op og mærker heroppe. Så. Man kan tydeligt mærke. Det gør også det der med, at når den der 20 grader, når de kommer, ikke også, ja, så alle fugt, det kommer nemt ud, vi har en høj ventilationsskift. Og grisen, de vil faktisk godt ligge ind under hulen, og det er 4-5 grader varmere. Ja, så lige giver dem lidt lag ja, der. Ja, og så når vi rammer der, når det er vejr her i 8-9 uger, så åbner vi hulerne. Ja. Og så står de op alle sammen bare og slår rundt. Ja. For så er der ikke behov for, at de skal have den varme længere. Og så har vi stadig 20 grader. Ja. Og så forsvinder varmen. Det er ligesom en dyne, kan man sige. Ja. I din temperaturstyrende har du faktisk ikke nogen gode. Nej, den her 20 grader fra start til slut. Det kan godt lide ting, der er simpelt, for ellers ikke til at styre. Nej. Jo flere ting, man skal huske, jo flere ting kan det gå galt. Ja. Ja. Det vi gør med sortering, det er, at vi lukker mindst stivis, så de kommer på bilen, og de får lukket på stivis i bilen. Så der sker så lidt blanding som overhovedet muligt af grisen. Ja. Det er den måde, det foregår på. Og derfor så laver I ikke en større sortering, når de kommer i stierne her hos dig? Nej. Vi lader dem gå, så de kommer. Hver gang du flytter en gris ud af en sti, så går en uge baglæns i tilvækst. Ja. Så derfor, så vigtigt som muligt, så laver vi en blue der, hvor de er. Okay. Ja. En gris, der bliver i sin sti, vil altid vokse mere og hurtigere, end det går, og så flytter dem. Så skal de ikke stå og slås, så har de lavet deres rangorden. Den er jo herinde nu jo. Ja. De kender hinanden. Så er der ro på. Så er der ro på, ja. Og vi har jo samme dyrlæge fra fødsel til slag, kan man sige, med vores leverandør. Ja. Så der er nogle ting, der opstår, kan man sige. Så tager vi sammen med styrelæge, eller vi snakker også sammen med vores leverandør nok en gang i ugen cirka, og det kan bare være 5 minutter, vi lige snakker, eller en halv time, eller. Og hvis de to leverandører, vi har, hvis der er sådan, der er en problem med dem, så ringer de også, er de gode til at ringe til os og sige, for eksempel, der er en eller anden ting, der er en problem med mig, eller os. Ja. Og vi har en af han faldt så fra mikroplasma nu her for nylig, det ringer han, og så sagde han faldt mikroplasma, og så har vi forløst det at komme via med det jo. Ja. Ham, der leverer dem her, og ham har vi haft i 13 år, ja, og det er gået super godt. Og ham, den nye, vi har fået her til de andre to egne med, han har vi haft i et par år, godt og vel. Og håber på, at ham har vi mange år også. Og hvad skal man sige, hvor vi hjælper hinanden, og så arbejder sammen på lange bane jo. Ja. Man kan jo have gris, og så samtidig opstår en udfordring. Det kan ikke lade sig gøre. Nej. Og en udfordring, den vil altid være over en halv år jo, inden man får rettet til igen. Og det sker også herude. Så det handler om, at vi hjælper hinanden. Og jo flere år, man arbejder sammen, jo nemmere for tingene til at lykkes jo. Hvad med antallet af grise, der kommer næste gang? Så er det noget, I ændrer på? Eller? Ja, antallet af grise, det ændrer lidt, hvor jeg ender med det med soholderen. Ja. Jeg har en, han er hver eneste onsdag, kan man sige. Han ringer og siger, nu er han gerne af med dem på den uge, så tager vi dem ind nu. Og så har vi en, der leverer sådan, hvad skal man sige, hver 10. 14. dag jo. Og der kliver antallet til, så det passer også for eneste uge. Ja. Så der er noget, vi har snakket sammen om, og det er det antal, så vi er sikre på, at det hele tiden er stemt overens med. Så det fungerer ud ved soholderen, han får dem ud, han skal ud. Han kan forklare til nye hold, at vi får vores ind. Så det kører rigtig godt. Så en god dialog hele vejen igennem, det må vi sige.